Hej, det er Gertrud Gisselstein. Hvad kan jeg hjælpe med? Mit navn er Sasha, og jeg vil bare gerne spørge, om du har tid til at spå mig her i dag. Nå, ja, det kan du godt. Hvornår har du tid? Har du tid kl. 3? Ja, super. Det skal jeg nok gøre. Okay, super. Farvel. Farvel. Jeg vil gerne vide sådan lidt om min fremtid, fordi mit hamster det døde her i forgårs, og så væltede min støvsuger, og jeg vil simpelthen bare gerne vide, hvordan min fremtid ser ud. Men skal vi så begynde? Okay. Ja. Jeg vil gerne have, at du vælger 3 kort herfra. Jeg har set din kort. Som du kan se her på det første kort, så har den nogle meget livlige farver. Selvom vi er i vintermåneden, så kan du stadigvæk godt få en glæde og varm følelse i kroppen. Det gule her, den gule ting, den står med, det betyder, at du kommer til at finde noget rigtig godt i dit liv, der kommer til at ændre din fremtid drastisk. Som du kan se her på kort nummer 2, så skal du tage nogle svære valg i dit liv. Det kan både være omkring kærlighed, men det kan også være i familie. Så på de her statuer, så kan det både være en mand og en dame, men det kan også sagtens være dine kæledyr eller en ven. Her på det sidste kort, der kan jeg se på dit indre sind, at Gud kommer og giver dig en gave. Det kan være, at du skal tage et svært valg, men Gud er helt sikker på, at det også er det rigtige. Jeg kan se i familien her på din nethænde, at du har 4 forskellige familiemedlemmer. Du skal tage et svært valg, men Gud er sikker på, at du gør det rigtige. Og så alt i alt, så kan vi så se efter, at jeg har spået der, at du kommer til at have en nogenlunde lys fremtid. Altså, der er ikke noget, du skal frygte. Du skal bare leve dit liv, som det var før. Og så ligesom bare håbe på det bedste, for jeg er sikker på, at Gud er med dig. Mange tak for besøget. Det er okay, altså vi ses nok en anden gang, gør vi ikke? Helt sikkert. Okay. Farvel.
Farvel.